En bedre hjemmepleje og en mere effektiv hjemmepleje. Den bedre og mere effektive hjemmepleje er resultatet af den her, borgermedieskærmen, som er en af de nye såkaldte telemedicinske løsninger i ældreplejen. Telemedicin dækker over mange nye typer digitalt understøttede sundhedsydelser. Og her i Holstebro Kommune har skærmen skabt en ny hverdag for teamleder i hjemmeplejen Kirsten Svendsen og hendes kolleger. Lige ned her en puls på 64, og så kan jeg så gå ind og lægge det ind, og så kan vi faktisk sidde sygeplejersker og læge og snakke om de samme data. Borgermedieskærmen bliver flittigt brugt af både plejepersonalet og de ældre. Og for Kirsten Svendsen og hendes kolleger har skærmen gjort mange arbejdsgange lettere og langt mere smidige. Vi går ikke med en hel masse gule lapper, hvor vi skal huske en masse ting, men måske har mere tid til at se borgeren. Det er Aarhus firmaet Sequoia, der står bag den software, der ligger på borgermedieskærmen i Holstebro. Sequoia har sit udspring fra ingeniørmiljøet på Aarhus Universitet, hvor lektor Stefan Wagner her og hans kolleger allerede er i gang med at forske i næste generation af sundhedsteknologi til fremtidens plejeboliger. Det vi laver, det er, at vi laver et slags app store, der gør det nemt for personalet at installere nye apparater. Kodeordene for Stefan Wagners projekt Care Store er at gøre teknologien enkel og simpel for brugerne. I modsætning til i dag skal registreringen af apparater og sundhedsdata, som for eksempel blodtryk, i fremtiden ske per automatik. Her skal sygeplejersken alene pakke apparatet ud, hvorefter hun fører det hen over vores enhed. Når først blodtryksmåler apparatet er blevet installeret, så er det forholdsvis simpelt at anvende. Patienten kan i teorien selv tage blodtryksmåleren på, men i det her tilfælde er det så hjemmesygeplejersken, der gør det. Og så alt, der skal ske, det er, at man skal trykke på én knap. Og når der er trykket på den ene knap, foregår målingen og registreringen helt automatisk i Care Store-programmet. Stefan Wagner og hans kolleger ser masser af muligheder. Sengen her er for eksempel ganske udmærket at sove i, men den kan også noget andet. Hvad er det, den kan, fremtidens hospitalseng? Altså, intelligente senge har jo en af de fantastiske iboende muligheder, at vi kan overvåge folk 24 timer i døgnet på de tidspunkter, hvor de sover. Det vil sige, at vi kan se, om der skulle ske pludselige væskeophobninger i kroppen. Vi kan dermed også reagere, det kunne skyldes en nyreinsufficiens eller nyresvigt, hjertesvigt. Og det betyder altså, at hvis vi ser en pludselig væskeophobning over en 3-4 dage for eksempel, så er vi i stand til at handle hurtigt på det og hurtigt få folk på hospitalet. Fremtidens velfærdsteknologi skal altså blandt andet give de ældre større tryghed. Men, som Kirsten Svendsen siger, så er den helt afgørende parameter for succes, at de ældre faktisk er med på teknologien. Jeg vil sige, den måde, hvor det vinder input ved de ældre, det er simpelthen ved, at når pårørende tager initiativ og så lægger nogle billeder ind, hvor de lige pludselig kan se, at et billede fra en barnebarn, der er på ferie i Amerika, de kan få billedet med det samme, det bliver trykt på skærmen en gang uden at skal mere. Det synes de er fantastisk, og så er der virkelig noget at snakke om, når vi andre vi kommer på besøg.